Nå, så ses vi igen, Lasse. Ja. Hvad har du at sige? Du slår mig ihjel, gjorde du ikke? Du slår mig ihjel. Jeg ved det. Vi har så mange beviser på dig, så du behøver ikke engang at forsvare dig på nogen måde. Bare vide. Nå, giv mig din historie. I sagde jo, han var død. Man kan ikke slå de døde ihjel. Det er sådan her, det gik til. Politiet. Fuck. Der er en morder efter mig, og jeg tror godt, jeg ved, hvem det er. Jeg hedder Lasse Jensen. Hvad siger du? Det skal gå meget hurtigere. Det går ikke, det der. Fuck. Nu kan jeg se ham uden for vinduet. Ej, fuck. Hold det væk fra mig. Hold det nu. Hold det væk. Jeg vil ikke det her. Jeg vil ikke dø. Jeg ved godt, vi gjorde noget galt. Men du er død. Og du burde fucking blive i graven. Skal der være fest? Så lad der være fest. Ja. Hallo? Jeg har slået mig ihjel. Jeg er min tvilling. Jeg indrømmer det blankt. Men I sagde, han var død. Kom over, så skal jeg forklare det. Jeg håber, det her er det sidste, jeg siger til ham. Ja, det lyder jo ikke særlig sandsynligt. Det kan du godt selv høre. Du slår en mand ihjel. Din tvilling er død. Men det er ikke den samme person, som du har slået ihjel. Din tvilling kommer ikke tilbage fra de døde. Det kan ikke lade sig gøre. Vi må hellere lidt overnat i arresten. Så finder vi ud af noget med en dommer en af dagene. Du er for farlig til at gå på fri fod.